lige om. Ja. Jeg har ind i helvede aldrig læst magen til bras. Ja, det var alligevel... Ja, ganske vist en småtale, men det går da an. Lokalet er sådan, er lidt kort. Det går som bare helvede. Ja, Jeg snakker jo ikke om korn. Nå. Jeg snakker om det her. Ja. Ja, hold dog kæft. Hvis det skulle være, så kunne vi som vent for dit til inspektion. Ja, jeg er med. Jeg er med. Det ved jeg noget ikke rigtigt. Vi fangede også en fjerdemand. Og så har jeg også lige fået mit månedlige gage. Altså, så kunne vi måske også få tid til en lille en. Ja. Det var sådan. Ja. Det gør forskel. Fanden pigen ikke godt ud og komme for sent. Ej, færdig. Det er uopførelsen af det nye stykke. Kom nu. Jeg finder mig da ikke i den tone, at den er nogle af mine fans her. Og så over for de ansatte. Jeg er da teaters første dag, det skal jeg tænke på. Det hørte jeg godt. De skal vist passe på, at de igen er i deres gamle stilling, og det var da ikke helt oprejst. Korrekt! Jeg er på det kraftigt bedt din dame op og beherske sig. Du er nødstille vores nye skuespiller Jens Jørgen Olsen, der i dårlig lys. Ej, det var svært. Nå, jeg har set værre på årsdag. Det ser sort ud for den kære fædrende slægtsgård Sønder Østergaard. Selv efter min mor har lagt sig på sit aller sidste dødsleje, så er fejl 7 år i træk. Det ser sort ud. Var det en fejl at satse på ananas i stedet for hvede? Hvis ikke mine gamle øjne bedrager mig, så er det vist den unge fru Hyldeblomst, der kommer op. Hun er jo arven til den anden fædrende slægtsgård, Nørre Vestergaard. Pas lige på betoningerne, stykke. Og jeg vil tunge. Ja, frøken Hyldeblomst. Det er tungt for det. Sørensen. Sørensen. Ferdinand Sørensen er jo ikke på sin plads. Sørensen! Sørensen! I øjeblikket assisterer min kone. Ja, selvfølgelig han direktør. Nej, Sørensen! Med hendes replikker! Ja, Sørensen, har de drukket? jeg drikker aldrig i arbejdstiden, jeg direktør. Aldrig. Fruen skulle vist efter sigende være ganske rig. Måske kun låne de to kære gamle fædrene slægtsgård nok til, at vi kan holde de to kære gamle fædrene Hvis jeg har hørt, de siger, at hendes grandfætter søskende tipsnevø, Fritz Yberlyps, er kommet. Rosa, hvad skulle det der her sige? Jamen, det er fordi, de siger, at han er fra hovedstaden. Fra Skive? Nej. Men med mig har du det som jeg. Så kommer vi ind her. Og du sved himlens fugle og små. Kære gamle afslægtning, kunne vi måske ikke erhverve os en kørestol med hjul på? De siger, de mangler foder. Jamen, hvorfor har de da ikke jord nok? Ej, jord nok! Jeg har opkøbt alt jord, så langt øjet rækker, ikke også? Det er en stykke. Jeg ikke har købt det i stykket lige her. Jamen, hvorfor så ikke købe det? Det er ufrugtbart. Der er ingen, der vil gro her. Ja, de har også den uskikkes tænde med en klar CO2-fri flamme. Tænde. CO2-fri. CO2. CC. Og der kommer ejeren af jorden. Det var valgbygget af jordene. Vi har noget blik i stik, frøken en undskyldning, og så forføje sig. En undskyldning, ikke tale om, hun er praktisk talt nære.
på benet. Sådan en tølper! Ja, Den skal få betalt! Det var skisme godt, de sad der. Jeg står jo roligt. Jeg var jo lige kommet ind. Så er vi af med den videre buks. Hvorfor kigger I sådan på mig? Jeg er ikke nogen lille buk. Det er jo hende, der er... Ja, de har en replik! De har en replik! Hvor? Sondere terrænet, hvis det er tilladt at udtrykke mig på denne forfærdeligt vittige måde. ej, men det er det ikke. Kan de så komme til sag? Ja, det kan jeg godt. Vi har kigget på de nedre stykker, også kendt som matrikel 37A, og har gjort forekomster af brunkul, og brunkul af fineste grad, og det er til med CO2-frit. Det er ikke på Richards skældsjusteringer. Har de det? Har de det? Jeg har gjort mere end det. De lå i vindueskarmen. Det glemmer man. Her. Sjø, din kære gamle havgasse, ser du der og blomster? Og så er du taget, du kan til ældre dame. Morgen, den koster nu. Men så nu er det for tæt på en grad. For folket. Fedt da. Hvis det skal være på den måde, så går jeg da. Min skyld ingen alarm. Ses nu altså til høstfesten, din kære gamle havgasse. Lov at have! Aldrig tage! Det drejer sig om et ægtemål mellem mig og Rosa Hyldeblomst. Jeg vil nemlig giftes med hende. Vil hun giftes med den? Det er sagen fuldstændig uvedkommende, skal jeg sige dem. Jeg er nemlig kommet i besiddelse af pantebrevene på kirken, så de kan bare, hvad der bliver sagt. Nu er det jo ikke sådan for kirken. Jeg er jo også færd ud i kirken. Og det der er så, det kan man sgu da ikke. Hold da til manuskriptet, Dotto! Ja, og der står, jeg er i deres magt. Jeg er på vagt. Og dansen begynder. Ja, kom så lige, du skal basse. Ikke så længe jeg har noget at skulle have sagt. Nej, men det har du heller ikke længere. Fordi, du hvad, der har jeg nemlig pantebrevene på dine fyre bare en lille gård. Og sandelig ikke, om jeg også har pantebrevene på kirken. Men mine kontrakter i Roskilde Bank er bare så godt som sikker. Alle papirerne er underskrevet i mit navn, og kirken vil blive lavet op til et spillehal! Svin med pantebrev! Politiske holdninger på fint. Så er det ikke klart. Ja, det gjorde jeg. Kan vi lade det tilbage? Alle disse papirer har du underskrevet i dit navn. Giv mig de papirer! Hvordan vil du så forklare, at der alle steder står Sten Bagge? Nej! De fanger mig aldrig! Jeg flytter til Amerika! Han har gjort regning uden værd. Han har glemt min trofaste Ibrahim. Jeg kan tage den igen. Tag den, din tølper! Vi kan overtale min kære gamle pastor Bliksten til at forrette en hvilelse alligevel. Richard! Må det ikke, der kan blive plads til et dobbeltbrød! Og din kære gamle havgasse. Eller til 3, ikke sandt, pastor? Der er udsat. Hvad er det